Whatever it fucking takes. Er jeg gået det forkert? Nej, det er du ikke. Det var lidt af en overraskelse. Det havde jeg jo ikke regnet med. Sådan er det. Det er jo så dejligt Ja, med det er overraskelser, ikke? Ja, det må undskylde. Det var helt vildt. Det er okay. Ja. Hvad er din drøm? Jeg vil gerne læse til revisor. Som udgangspunkt vil jeg elske at starte med dag. Modebranchen, og jeg kan godt lide bæredygtighed. Jeg vil gerne tjene penge. Og hvordan bevarer jeg motivation også, hvis jeg møder modgang? Ja. Og livet er en stor modgang. Man flyver afsted og knaller ind i en glasvæg, ryster på hovedet, skifter vinkel, løber videre. Bang, så kommer den kraftedeme en gang til. Jeg plejer altid at sige til mig selv, sagde mig sjældent, jeg dør. Drøm for helvede drøm. Da jeg var 18, der sad jeg også sådan der. Du skal bare lære af det. Nogle gange så er det faktisk motiverende, at man fejler. Du må bare love mig én ting. Du skal ikke lave den samme fejl 2 gange, og du skal rejse dig op hver gang. Igen, og igen, og igen, og igen, og igen. Hvad hvis folk omkring mig tvivler på, at jeg kan blive en succes? Fuck dem. Det vigtigste det er jo sådan set egentlig, at du går igennem døren hver morgen og synes, det er fedt. Bare sørg for at gennemføre din uddannelse, og du skal have den hue. Gå ned, køb den dyreste champagne, drik hele lortet og råb, I fucking did it. Spørgsmål?